Velkommen til den her video om lys og lysbølger og hvordan lyset opfører sig. I videoen kan du høre mere om, hvad lys egentlig er for en type bølge, hvordan lys brydes, hvad refleksion er, og så skal vi høre mere om det, der hedder farvespredning. Lys er elektromagnetiske bølger med forskellige bølgelængder, og af andre elektromagnetiske bølger, der kender vi for eksempel UV-stråling og infrarød stråling og radiobølger, mikrobølger og gammastråling. Lys er tværbølger, som vi behandlede i den foregående video om bølger, og det vil sige, at bølgerne bevæger sig vinkelret ud fra bevægelsesretningen. Det synlige lys, eller det lys, som vi mennesker kan se med vores øjne, befinder sig inden for bølgelængderne fra 380 nanometer til 740 nanometer. Og i modellen kan vi se, hvordan at hvidt lys består af 7 forskellige farver samlet set. Og vi kan se intervallerne for bølgelængderne for de forskellige farvekategorier, som hvidt lys indeholder. Brydning hænger sammen med lysets hastighed, og den hastighed lyset udbreder sig med vil være forskellig afhængig af, hvad for et medie eller materiale, som lyset spredes igennem, eller udbreder sig igennem. Det kan være fra lyset i vakuum eller luft, til vand eller glas eller en diamant. Og afhængig af det, hvad det er for forskellige materialer det er, så vil lysstrålen skifte retning, fordi at lysets udbredelseshastighed ændrer sig. For eksempel når en solstråle rammer glasoverfladen. Det er det, vi kan se på figuren her, hvor at brydningsvinklen er forskellig fra indfaldsvinklen, som lyset rammer i. Så dermed skifter lyset retning, og vi siger, at lyset brydes. Lysets brydning kan nogle gange give nogle sjove optiske eller visuelle effekter, som vi ser på billedet her, hvor lyset bliver brudt, når det rammer vandoverfladen. Og vi kan se, at det giver en sjov effekt på grund af vinklen ændrer sig, så det ligner, at mandens hoved er løsrevet fra kroppen, der er under vandet. Når lys rammer et spejlende medie, så vil det blive tilbagekastet, altså blive reflekteret. Og det vil være sådan, at den indgangsvinklen, hvor med lyset rammer for eksempel vandoverfladen, vil være lige med udgangsvinklen, som det bliver reflekteret i. Det kaldes også refleksionsloven. Sollys eller hvidt lys, det er en blanding af forskellige eller mange såkaldte spektralfarver. Altså en blanding af lys med forskellige elektromagnetiske bølger og bølgelængder. Det kan vi se, når vi sender hvidt lys eller sollys igennem en prisme. Så kan vi betragte, hvordan lyset brydes, når det går fra overgangen fra glas til luft. Så vil de forskellige bølgelængder blive brudt forskelligt. Og på den måde kan vi betragte det synlige lys farvespektrum.